til YouTube. Hvis det er den første circle for Minecraft video du ser, så vil jeg gå til at se nogle andre videoer først. Fordi det bliver om, hvordan du gør vores Mumble voice server. Det er Mumble, det er noget ligesom TeamSpeak, hvor du kan sådan chatte med folk over Mumble, altså også tale. Og vi vil gerne have noget ind på den her server. Så ja. Når du starter Mumble, så er det ikke længe til Mumble. Det ser sådan her ud, når du prøver at connecte til en server. Så jeg trykker til før du vil ikke kunne se de her to, men det er lige på det server. Så er der navn, der står i Mumble server igen. Adresse, der står vi 85.236.97.19. Hernede der står 4087. Brugernavn, det er hvad du gerne vil hedde. Jeg vil anbefale, at du skriver dit navn in-game. Mit navn in-game, det er Freezer. Så når du ser her, så kommer der noget med en penge her. Det betyder, at man ikke til serveren. Siger den så, når du kommer ind. Du kan se det på mig nu, men jeg vil gerne have, at I kommer ind også. Jeg er lige online hver dag, 24/7 næsten. Ej, ikke om natten, men jeg er online meget, fordi jeg er sommerferie. Så vi ses vel i morgen, hvor der vil komme nogle videoer om permissions i Essentials og noget om vores konkurrence på serveren. Så vi ses nu.